Der er flere, der har skrevet til mig, fordi de er i tvivl om, hvordan de skal binde knæbindene, og de ikke helt ved, hvad man skal være opmærksom på, når man lægger knæbind. Så i den her video vil jeg give dig en metode til, hvordan du kan binde knæbindene, og samtidig fortælle dig nogle af de ting, du skal være opmærksom på, når du lægger dem. Knæbind er jo meget noget, som er brugt i styrkeløft, men du kan også godt bruge det, selvom dit mål med træning det er muskelmasse for eksempel. Når du skal lægge knæbind, er der nogle forskellige ting, du skal bruge. Du skal selvfølgelig bruge knæbindene, som Christoffer har her til højre. Så skal du bruge en strap, som han har til venstre der, til at lukke knæbindene. Det er mest behageligt, hvis du har et ryglæn og noget til din fod, som du får noget støtte på. Og nu vil jeg vise dig, hvordan du skal binde dem. Så det vigtigste fokuspunkt er, at man holder hele tiden benet strakt. Man sørger for at spænde i låret, sådan så man ikke får hverken trukket sit ben opad, eller man kommer til at overstrække det. Man starter altid på ydersiden, sådan så at man kan lægge knæbindet udad, sådan så at knæet er i en mekanisk struktur, hvor det er stærkest. Derfor lægger man ikke indad. Man starter med at lægge knæbindet en lille smule i bunden af knæet eller lidt under knæet, men ikke for langt nede på lægen, fordi så falder benet i søvn, altså underbenet. Derfra strammer man hver runde. Starter med at lægge 3-4 runder i forlængelse af hinanden her, indtil man har dækket knæet og bunden af lårmuskulaturen. Derfra kan man lave det første kryds nedad. Lave et kryds op, så man får en god dækning over knæet. Og laver en lige. Derfra afhænger, hvor meget man har tilbage, kan man så krydse videre, lave flere lige, eller som vi vil gøre her, lukke knæbindet, så Christoffer lægger lykken ned. Så tager man knæbindet ind igennem lykken. Strammer det en lille smule, og så kan personen, der kører her, trække det igennem. Når man lige har det igennem her, så trækker man den ud af lykken, og så er man faktisk færdig. Knæbindet ligger, man kan køre sin øvelse. Og når man så er færdig, så har man lavet en lykke, så man kan faktisk bare trække her, og så ryger knæbindet af. Så kan man få det en lille smule hurtigere væk.